Ja, goddag og velkommen til Køge Stadion. Vi skal se Køge BK mod Holbæk FC. Hvis vi kigger lidt på statistikker, så er det Køge, der rykker op på en førsteplads, hvis de vinder over Holbæk. Det kræver så også, at Gislinge taber deres kamp mod Esbjerg, som også er et godt fodboldhold. Jeg har ikke andet end at sige, have en rigtig god fodboldkamp. Ja, vi er kommet godt fra start, og vi har fået hjernet til Køge. Det er Mert, der tager det. Der løber Christian ud. Hvad sker der mon derude? Den bliver lagt af. Ja, der. Mert han igen skyder på mål. Der rører ud til Svensson. Ja! Ja, hvor er det godt. 1-0. 1-0 til Køge. Lad os se, hvad der sker her. Den bliver kastet godt. Den bliver faktisk ud af Kalle. Han har en god chance. Han skyder. Nej, hvor er det tæt på. Hvor er det tæt på. Så er vi indkast til Køge igen. Drengen opmærksom. Mert tættere på. Den bliver kastet langt. Den går ind over til Mert. Godt så nu. Ja! Stille og roligt ind. Stille og roligt ind. Men stadig sikkert mål. Hvor er det godt, Mert. Godt arbejde. Der skal lige high five for alle her. Godt arbejde, Mert. Godt arbejde. Ja, så er vi tilbage igen her. Så ja, Svensson har bolden, kommer godt igennem. Det er for at krille den også. Og lægger den af til Gulle. Gulle løber frem, han skyder mod Mert. Mert hætter. Nej! Hvor er det tæt på! Hvor er det tæt på! Ja, vi har fået et frispark. Og det ser ud som om, at Frederik kan tage det. Det sejler lige op. Afhar bold. Og spiller en fremragende spilling til Gab. Gab skyder. Det er tæt på. Det er der. Nej, det er tæt på. Så er der hjørnet til Køge. Det er godt ud for Køge. Der kommer den ind over. Der. Vi tager den lige slow her. Det bliver rigtig godt. Ej, hvor er det smukt. Hvor er det godt lavet. Okay. Så Gislinge frispark. Det bliver spillet kort. Der. Nej, de kommer igen. Hvad? Nej! Så må vi se, om vi kan komme op og score et mål her. Det er Marius for Harden. Skyder en høj aflevering op mod Svensson. Det har Svensson. Hvis han har fået den med sig der, så er han helt klart været en stor chance. Harden igen. Her. Marius spiller ned til Frederik. Hvor vender vi den helt. De vender den helt over til Krat. Krat har bolden der. Lægger en god aflevering op til Gab. Der lægger ned til Av. Av løber mod mål. Han løber mod mål. Mert er fri. Han spiller Mert. Mert. Der. Mert. Det er genialt, det der. Det er simpelthen et af de bedste mål, der overhovedet er lavet i denne turnering. Lige slå her. Krat har bolden der jo. Og så spiller han den op til Gab, som lægger den fremragende ud til Av. Han løber mod bolden, og der sætter manden fuldkommen. Ja, Mert, han står ikke i offside-linjen, hvis vi har spillet med offside også. Og så er det nede i siden, som Per og Lukas altid siger, så er der altid kasse, hvis bare man rammer målet nede i siden. Gulle, stil an på stolpen! Stil an på stolpen, Gulle!
Vi står lige foran målet, og I har ikke i hovedet. Taler, sange og konfirmationsgas. Waldorf-salat. Så er det forløbet til Holbæk. Den bliver spillet. Indover. Den kommer ind over. Nej, det bliver den. Nej. Lort. Så er det straffe. Holbæk. Godt taget, Kruse. Du har den, Kruse, du har den. Kom igen.